nu ankommet til Jailo på vores fælles skitur med hele skolen. Det er uge 5. Sneen den er guddommelig, og vi ser frem til en god uge på ski. Der er ikke noget. Skiene falder af. Men det er lidt varmt, så det er lækkert. Og hvad med din instruktør? Er hun god? Instruktøren hjælper mig rigtig meget. Rigtig smuk. Klasse. Hun siger til mig, at jeg er dygtig, selvom jeg ikke er det. Det kan jeg godt lide. Live all you can. It's a mistake not to. Hvad siger vi, Jonas? Hvor meget? Ja, 30 cm. Ja, ikke? Jo. Nice. Altså det var meget hyggeligt, det var fedt med den nye sne, men det begynder at blive lidt til sådan pukkelpister, så det bliver lidt hårdt. Men så får man trænet benene og numsen, så det skulle da meget godt. Sådan hvis man skal indkapsle hele ugen i ét citat, hvad vil det så være? Jeg tænker jo dejligt.